Hej og velkommen til Op og Ræsons fælles debatter om fremtidens samfund. Dagens emne er statens rolle, og med os i studiet har vi formand for Socialistisk Folkepartis Ungdom, Carl Valentin, og formand for Konservativ Ungdom, Mikkel Ballegaard. Mit navn er Malte Isaksen. Velkommen til. Og nu vil hver debattør få mulighed for at fremlægge deres idé om statens rolle. Mikkel, hvad er statens rolle i forhold til dig? Helt grundlæggende synes jeg, at statens rolle for det enkelte menneske skal være så lille som muligt. Altså staten skal blande sig så lidt i det enkelte menneske og det enkelte marked og andre ting, der agerer i samfundet som muligt. Og det tror jeg på, fordi det enkelte menneske og den enkelte familie bedst selv er i stand til at træffe de valg og tage det sociale ansvar, som man skal. Staten har selvfølgelig en rolle i forhold til sådan noget som infrastruktur, forsvar, retsvæsen, men grundlæggende skal staten blande sig så meget ude af tingene som muligt, fordi det enkelte menneske og det enkelte individ og familien bedst selv er i stand til at tage ansvar og agere frit. Carl, hvad er statens rolle i din og SFU's optik? Jeg mener, at staten har en fuldstændig nødvendig rolle i forhold til, at der skal opkræves skatter og sikres de overordnede rammer om samfundet. Men derudover så synes jeg, at staten er en vigtig aktør for at sikre, at befolkningen har demokratisk kontrol med markedet. Og sådan som jeg ser det, så vil jeg egentlig gerne have en stat, der blander sig mere i økonomien og i markedet, så vi sikrer mere demokratisk kontrol, men derimod blander sig mindre i befolkningen og individets eget liv, så vi kan sikre mere personlig frihed. Nu nævner du demokratisk kontrol med markedet. Hvad er det for dig? Men det er jo, at befolkningen har indflydelse på, hvad der foregår. Vi kan jo se, at markedet på mange måder er udemokratisk i den måde, det er indrettet, fordi jo flere penge man har, jo mere indflydelse har man. I et demokrati, der har alle lige meget indflydelse, uanset hvor mange penge de har. Og derfor så kan man bruge staten som et demokratisk organ til at sikre regulering med finanssektoren, med bankerne osv. Mikkel, lyder det ikke meget fornuftigt, at have et demokratisk marked? Nej, faktisk ikke. Jeg er selvfølgelig meget uenig. Først og fremmest så har du som individ og som enkelt mand allerede en kontrol med markedet, fordi du er forbruger af markedet. Det vil sige, at hvis man gerne vil regulere noget på markedet, så skal du gøre det som forbruger. Staten skal gå ind og regulere så lidt som muligt på markedet. Fordi det går galt hver gang. Det har vi set tonsvis af gange, at når staten er inde og regulerer noget, så vil markedet blive dårligere, og i sidste ende vil det føre til et dårligere produkt for den enkelte forbruger. Men så den magt, du har som forbruger... Skal det offentlige varetage ifølge dig? Jeg er jo enig med Carl i, at staten skal opkræve en vis mængde skat. Vi er nok uenige om, hvor høj skat staten skal opkræve, om det skal være en flad skat eller en progressiv skat. Men på den måde har staten det, man i gamle dage kalder nattevægt af samfundet. Altså, du skal sørge for, at der er nogle basale ting i samfundet, der kører rundt. Og det var dem, jeg nævnte i starten. Og markedet er ansvarligt? Nej, markedet består af dig og mig og Carl. Markedet er en sammenslutning af mennesker, der handler og forbruger. Så markedet er lige så ansvarligt, som de forbrugere, det udgør sig af. Det frie marked, ansvarlighed gennem forbrugerne, er det ikke... Nej, det er ikke svaret overhovedet ikke. På mange måder er markedet jo ikke ansvarligt, fordi det, der er hovedfokus, er profit. Virksomheder har ikke en interesse i at behandle deres arbejdere ordentligt, fordi de skal sikre høj profit. Virksomheder har ikke en interesse i at behandle klimaet godt, fordi de skal sikre profit. Og derfor er det helt afgørende, at man som samfund går ind og sikrer nogle overordnede rammer og noget regulering af finanssektoren blandt andet. Når Mikkel siger, at markedet til en vis grad er ansvarligt, det synes jeg, det virker langt ude, når man kan se på den krise, vi lige har haft, som jo i høj grad skyldes, at der har været en lang række af dereguleringer af finanssektoren de seneste år. Men er det udelukkende markedets skyld? Ikke udelukkende markedets skyld. Altså, det er i høj grad politikernes skyld, fordi de ikke har handlet. Men markedet har en hel masse fejl, og dem skal vi sikre, at der bliver rettet op på. Mikkel? Jamen, jeg siger ikke, at markedet til en vis grad er ansvarligt. Jeg siger, at markedet er så ansvarligt, som de forbrugere, det udgør sig af, har ansvar. Det er jo sådan set det, jeg siger. Jeg er meget imod, at staten skal gå ind og blande sig for meget. Du har ikke nogen tiltro til, at den enkelte fabriksejer, hvis nu vi går tilbage i en rigtig gammel kontekst, eller den enkelte forbruger i dag, selv kan tage et ansvar. Det tror jeg helt grundlæggende godt på, at de kan. I forhold til forbrugere, så er en af hovedudfordringerne jo, at det ikke altid kan betale sig at tage ansvar. Det kan for eksempel være billigere at købe noget legetøj med en hel masse giftstoffer i, end noget legetøj, som har en masse godkendte økomærker. Derfor skal man gå ind og sikre at forbyde, at virksomhederne propper sådan nogle ting i folks legetøj, så vores børn ikke bliver syge. Og det er et meget, meget ekstremt eksempel. Vi er jo enige om, at der skal ikke være kemikalier eller giftige ting i legetøj. Det tror jeg trods alt godt, vi kan blive enige om. Men det du først og fremmest skal sikre, det er, at den enkelte forbruger har et oplyst grundlag at vælge ud fra. Du siger, at firmaer og virksomheder ikke vil tage ansvar for miljø, for mennesker osv. Det tror jeg godt, de vil. Du kan netop se i dag, at danske firmaer, f.eks. Lego producerer i Tjekkiet, de går rigtig meget op i, at deres medarbejdere har det godt. Fordi de ved, at medarbejderne, der har det godt, er dygtigere medarbejdere. Det vil sige, at profitten, de maksimerer på, i sidste ende bliver større. Jeg er ikke så meget imod, at man skal maksimere sin profit, fordi du ved, at med gode mennesker, med gode medarbejdere, så får du også mere fortjeneste. Og det er jo den fortjeneste, der gør, at vi får velstand i sidste ende. Jeg synes ikke, det afspejler sig i virkeligheden, det som Mikkel han beskriver. Altså man kan jo se, at arbejdsgiver er ikke onde mennesker.
Men når de har en interesse i at sikre profit, så er det bare ikke altid, at de tager de menneskelige hensyn. Det kan jo betale sig for dem at dumpe lønnen. Derfor bliver det også gjort. Derfor ser man mennesker, der får 30-40 kroner i timen. Det er ikke fordi arbejdsgiverne hader de her mennesker, men det er fordi, at de gerne vil maksimere deres profit. Det bliver de nødt til på grund af den måde, man har indrettet markedet på. Carl Valentin, da jeg talte med dig i går, sagde du gerne vil have en statsbank. Er det virkelig statens rolle at drive bankvirksomhed? Ja, det mener jeg faktisk, det er. Jeg tror, at hvis man indrettede en statsbank, så kunne man sikre en bank, som i langt højere grad tog vare på kunderne. I dag kan man se, at banksektoren er blevet taget i spekulerer i klyngebomber, er i det hele taget meget mere fokuseret på profit, benytter sig af skattely og hvad ved jeg, end de er fokuseret på brugernes vilkår. Hvis man sikrede en samfundsbank, hvor man kunne investere sine penge og sikre, at de ikke blev brugt til spekulation, og man kunne få en ordentlig rådgivning, som ikke var drejet sig om, at banken gerne ville tjene penge, men faktisk drejede sig om, at forbrugeren skulle have det godt, så tror jeg, man vil få en sundere banksektor. Mikkel, en statsdrevet bank er vel ikke noget, som du som ung konservativ... Nej, på ingen måde, og nu er det lidt en stråmand, der kommer ind og siger, at de spekulerer i klyngebomber, og så tager diskussion på baggrund af det. Så jeg vil sige, når jeg går ned som forbruger i en bank og indlåner mine penge, så går jeg ud fra, at banken skal være så dygtig som muligt. Og al erfaring viser bare, at sådan noget som en statsbank ikke vil være god nok til at tage vare på mine penge, som jeg vil sætte pris på. Altså, at jeg også får en ret. Men Mikkel, hvor meget skal vi regulere bankernes gørne og lade? Det er jo svært at give et endegyldigt svar på. Så lidt som muligt vil jeg sige, fordi igen, jeg har egentlig tiltro til, at markedet selv kan finde ud af det, og at menneskerne selv kan finde ud af det. Jeg siger ikke, at der ikke skal være en lille grad af regulering, og der skal selvfølgelig være en kontrol og en åbenhed på markedet, men du skal ikke regulere særlig meget. Jeg vil gerne sige i forhold til klyngebomber, at det er ikke en stråmand, det er faktisk et konkret eksempel fra et andet års tid, som man tog en dansk bank. Det jeg bare siger, det er, at det er lidt en stråmand at bygge diskussionen på. Altså, hvis jeg skal tage udgangspunkt i, at du vil gerne have en statsbank, fordi alle de andre handler med klyngebomber, det er jo sådan lidt et farligt afsæt at tage den diskussion på, fordi det er jo meget mere generelt. Der er selvfølgelig mange flere andre eksempler på, at banker gør ting, som ikke er hensigtsmæssige for samfundet. Og det går i høj grad ud over kunderne. Netop som jeg sagde, med bankrådgivning, men det er ikke en rådgiver, det er i virkeligheden en banksælger, fordi at banken vil gerne tjene penge på folk, og derfor kan man ikke få en ordentlig objektiv vejledning. Derudover så mener jeg også, at en statsbank kunne være fantastisk for vores erhvervsliv, fordi det faktisk kunne være med til at finansiere nogle af de projekter, som måske ikke umiddelbart er økonomisk rentable nu og her, men som på længere sigt vil være gode for samfundet. Det kan for eksempel være investeringer i velfærdsteknologi eller virksomheder, der gerne vil udvikle ny grøn teknologi, som en statsbank kunne tilbyde lån til nogle favorable. Nu nævner du en statsbank. Hvor går grænsen for, hvad staten skal gå ind og drive virksomhed på? Jeg synes for eksempel ikke, at staten den skal drive supermarkeder. Det synes jeg fungerer rigtig fint på markedsvilkår, sådan som det er i dag. Jeg synes, det er afgørende, at staten går ind og regulerer markedet, også supermarkederne, sådan at de ikke kan sælge os alt muligt lort. Men det synes jeg er fint på markedsvilkår, sådan som det er i dag. Men er der nogle andre ting, som du gerne vil lave om til statsdrevet virksomhed? Hvad vil du gerne? Jamen jeg synes jo for eksempel generelt, at vores energisektor bør være statslig. Altså jeg synes, det var forfærdeligt, da man begyndte at sælge ud af DONG til Goldman Sachs for nylig. Det er sådan set ud fra nogle helt grundlæggende principper om, at jeg synes, at vores energisektor skal tage hensyn til forbrugerne, skal tage hensyn til klimaet, i stedet for at tage hensyn til profit. Mikkel, hensyn til klimaet, er det noget, som en privat virksomhed kan? Ja, selvfølgelig, og de fleste private virksomheder gør det, fordi forbrugerne går op i klimaet. Altså igen, forbrugerne har en utrolig magt. Du siger, du tager hensyn til forbrugeren, når du ikke vil have, at staten sælger ud af DONG til Goldman Sachs. Jeg synes, det er netop der at tage hensyn til forbrugeren, at du finder nogen, der er dygtige til at gøre det billigere, der er dygtige til at gøre produktet så godt som muligt. Og jeg tror faktisk, at de fleste firmaer tager hensyn til miljø og klima. Der skal dog være en regulering for mit vedkommende, for eksempel miljø. Der synes jeg, det er fair nok, at staten går ind og tager en rolle. Men de fleste virksomheder, heldigvis, de tager allerede det ansvar, der skal tages. Goldman Sachs er ikke god til at drive en virksomhed, der er god for samfundet. Goldman Sachs er god til at opkøbe. Det er god til at drive en virksomhed, der er god for forbrugeren, fordi de får så billigt et produkt som muligt. Det er det, jeg går op i sidste ende. Når vi nu taler om forbrugerne, hvem skal så sikre forbrugernes sikkerhed, hvis ikke staten skal gøre det? Jamen, staten skal jo sørge for, at det er et gennemsigtigt marked, forbrugeren agerer på. Det vil sige et marked, hvor du har fuld åbenhed for, hvad er det, jeg køber nu, hvad er det, jeg ikke køber, hvad der er i de stoffer, hvad der er i det mad, jeg spiser, for eksempel. Det er jo det, staten skal sikre. Så vil forbrugeren jo selv træffe valget. Er det her en økologisk kylling, for eksempel? Er den her kylling sprøjtet med ting i USA? What do I know? Altså, der må staten jo sige, forbrugeren ved bedst selv. Men når vi nu taler om markedet, er det relevant at nævne skatten. Konservativ Ungdom vil jo gerne have en flad skat frem for det progressive skattesystem, som vi har nu. Hvorfor det?
Først og fremmest, fordi det er jo ikke statens opgave at omfordele goderne i et samfund. Altså, jeg tror egentlig på, at et samfund i vækst og et samfund med velstand er et samfund, hvor du tjener det, som du yder til. Det vil sige, at hvis man arbejder 50 timer, skal du også have fortjenesten derefter, og ikke straffes for at arbejde ekstra. Det er jo en ekstra strafskat, når du arbejder ekstra, og du derefter skal beskattes progressivt på det. Og Karl, på den anden side står jo dig og SFU, som gerne vil have et endnu mere progressivt skattesystem, end vi har i dag. Hvorfor det? Helt grundlæggende så handler det jo om, at når almindelige lønmodtagere går på arbejde, så er der en stor del af den værdi, de skaber, som tilfælder nogle andre. Derfor så mener jeg, at man bør indrette et progressivt skattesystem, som sikrer en mere retfærdig fordeling end den, der er i det kapitalistiske samfund, som udgangspunkt for mig er hamrende uretfærdig. Men det er bare farligt at sige, at der er en retfærdig fordeling. Altså, du må nyde efter ydelse jo, på en eller anden måde. Jeg synes der er jo nogen, der arbejder rigtig mange timer, der er nogen, der har brugt mange penge og mange år på at tage for eksempel en videregående uddannelse, der er rigtig besværlig og rigtig hård at komme igennem, så skal de selvfølgelig også have fortjenesten derefter. Hvis du har et progressivt skattesystem, så nedgør du den fortjeneste, som de har ydet for at få. Karl, skal det ikke betale sig arbejde? Det skal det bestemt. Jeg synes egentlig, at det er utroligt, at når man snakker så meget om, at det skal kunne betale sig at arbejde, at det så altid er højrefløjen, der ikke har været frisk på, at man skulle have mere i løn. Højrefløjen har så meget fokus på, at vi skal lempe topskatten, i stedet for at have fokus på at sænke skatten i bunden. Jeg synes, det er mærkeligt, at man snakker om, at det skal kunne betale sig at arbejde, men i det samfund, vi har indrettet, der kan det bedre betale sig at arve, det kan bedre betale sig at have en stor formue, det kan bedre betale sig at spekulere, end det kan betale sig at arbejde. Så jeg synes bestemt, det skal kunne betale sig at arbejde, men det kræver en helt grundlæggende ændring af vores skattesystem, som er markant anderledes end den, de borgerlige det går til kamp for. Og nu skal vi tale om, hvad staten egentlig skal blande sig i. Hvor langt ind i borgernes privatliv bør staten gå? Jamen, ind i borgernes privatliv burde staten jo slet ikke blande sig. Man skal selvfølgelig overholde de juridiske rammer, der er i samfundet. Men staten skal som udgangspunkt ikke blande sig i borgernes privatliv. For eksempel har vi de sidste år set, at man begynder at indføre afgifter på varer, som man synes er usunde, altså cigaretter, alkohol, fedt og hvad ved jeg. Og det synes jeg faktisk er en rigtig farlig vej at gå ned af, fordi det er staten, der blander sig i det enkelte menneskes sundhed og det enkelte menneskes spisevaner for eksempel. Og det har staten ikke nogen rolle i forhold til. Er det netop ikke statens rolle at gå ind og sikre den sociale mobilitet og sikre, at alle har den frihed til selv at definere deres liv ud fra deres egne vilkår? Jo, men jeg synes, der er en forskel på at sørge for, at alle har friheden og muligheden for eksempel at gøre det de bedst til at komme så langt ud fra de evner og forudsætninger, de har, og så til at regulere, hvad du må ryge og hvad du må spise og hvad du kan indtage af forskellige ting. Jeg siger ikke, der ikke skal være en grænse for det. For eksempel går jeg ikke ind for, at stoffer skal legaliseres. Jeg siger bare, at indføre ekstra afgifter på noget, der er usundt, synes jeg er at blande sig unødvendigt meget i det enkelte menneskes liv. Karl, sukkerfedtafgift. Er det en god idé? Jeg synes, ligesom Mikkel, heller ikke, at staten skal blande sig for meget i almindelige menneskers liv. Jeg synes modsat Mikkel, at det vil være fint, hvis man tillader folk, de røger hash, hvis de har lyst til det. Det vil jeg sådan set ikke blande mig i. Men i forhold til fedt- og sukkerafgifter, så ligger der jo noget andet bag, end at man bare gerne vil kontrollere folks liv. Det handler jo faktisk om, at det koster en hel masse penge for vores sundhedsvæsen, hvis folk de er overvægtige, eller hvis folk de får lungekræft. Derfor så lægger man afgifter på sådan noget som sukker og på cigaretter. Derudover så mener jeg grundlæggende ikke, der er et frit valg i dag i forhold til, at når man skal købe ind, om man vil have usund eller sund mad. For man kan faktisk se, at de sunde fødevarer er markant dyrere end de usunde. Derfor mener jeg, at hvis vi vil sikre et frit valg, så skal vi gå ind og regulere afgifterne sådan, at det sunde alternativ koster cirka det samme som det usunde. Så har man reelt frit. Mikkel? Nej, det er jo netop en unødvendig indblanding på markedet, så det bliver dyrere for forbrugerne i sidste ende. For mig at se, skal der være så få afgifter på begge produkter som muligt. Om det så er det sunde valg eller det usunde valg, det må være op til forbrugeren eller den enkelte mor, eller hvem det nu er, der køber ind selv. Jeg kan ikke se, hvorfor det bliver dyrere af, at man sænker momsen på sunde fødevarer og hæver det på det usunde. Du laver en skæv konkurrence, fordi hvis du hæver det på det usunde, så laver du netop en indblanding i markedet. Jeg siger ikke, at det gør det dyrere, at du sænker afgifterne, men du laver en skævvridning mellem, hvad der er sundt og usundt, og så er staten jo inde og være smagsdommer over, hvad skal du spise, og hvad skal du på din indkøbskurv. Hvem der ryger mest, hvem der drikker mest, hvem der indtager flest stoffer, så er det typisk folk for de lavere sociale kår. Vil en liberalisering af markedet ikke netop resultere i, at de vil få det værre, og at det viser det jo faktisk ikke. Det viser jo faktisk, at dem, der ryger mest og drikker mest, det er for eksempel folk oppe i Nordsjælland, der har gode økonomiske vilkår. Så den der statistik er ikke helt gældende. Og jeg vil stadig sige, en person, der tjener 20.000, har jo lige så meget frit valg, som en, der tjener 100.000. Altså, jeg er studerende, jeg tjener ikke særlig meget. Jeg har da stadigvæk et frit valg, lige så vel som bankdirektøren har et frit valg.
Men det frie valg kommer det ikke på et oplyst grundlag, og hvis man ikke har det grundlag, hvordan skal man så kunne træffe det valg, når man kommer ned i supermarkedet, og der ikke er en stat, som går ind og regulerer? Og det er jo netop det, jeg siger. Jamen, staten skal jo netop ikke regulere, men den skal sørge for, at der er et oplyst valg. Det er for eksempel hvis noget som oplysningskampagner på alkohol og cigaretter. Det synes jeg er rigtig fint, staten er inde og har en lille rolle der. Det er jo også at sørge for, at når du kan se, hvad der er i din kylling og i dit slik osv., af stoffer osv., så kan du træffe et oplyst valg. Og det kan du lige så vel ham, der er i en lav social klasse, som ham, der er i en høj social klasse. Men er et forbud mod for eksempel cigaretter ikke meget mere gavnligt i længden end... Nej, fordi så er staten inde og detaljregulerer det enkelte menneskes liv. Så tager du en helt grundlæggende frihed fra mennesker. Altså, cigaretter har været en del af vores kultur i mange år. Det er noget, som de fleste også har haft et forbrug af på en eller anden måde, og staten skal ikke blande sig i, om du må ryge eller ej. Karl, cigaretter er en del af vores kultur, derfor skal vi have det. Hvad synes du? Nej, det synes jeg sådan set ikke er fordi, at det er en del af vores kultur, men mere fordi, det må folk fuldstændig selv bestemme, om de har lyst til at ryge eller ej. Det vil jeg ikke blande mig i. Altså, der er vi jo fuldstændig enige, Mikkel og jeg. Jeg vil gerne sige, det der med det oplyste valg, som du taler om, det er jeg fan af, og det vil jeg gerne gøre noget mere ved. Men for at gøre det, så tror jeg, vi skal gøre noget, som de borgerlige ikke er særlig glade for. Nemlig at gå ind og sikre, at der ikke er den her enorme manipulering med forbrugerne gennem reklamer, som der er i dag. Altså man kan jo se, at man tager sådan set ikke et oplyst valg i dag, fordi man bliver manipuleret af markedet af en hel masse forskellige reklamer, der vildleder folk til at købe deres produkter. Men Karl, når vi for eksempel indfører afgifter på cigaretter, er den jo regressiv i det, dem der ryger mest typisk er folk med lavere indkomster. Kan det virkelig passe, at vi skal have en regressiv skat? Ja, det er jo selvfølgelig ulempen, det er klart, og det anerkender jeg fuldt ud, og derfor synes jeg også, at vi skal sikre, at vi har et mere progressivt skattesystem den anden vej, sådan at dem, der arbejder med deres hænder og typisk ikke har så høje lønninger, de får mere udbetalt af den værdi, som de skaber. Men hvordan kan afgifter på usunde fødevarer og cigaretter være progressivt? Jamen det kan de jo ikke, men det er derfor, at vi skal gøre det en anden vej igennem. Mikkel? Nå, men jeg vil sige, vi er jo egentlig enige om, at det skal være så oplyst et grundlag som muligt. Din metoder kom der til altså en masse fikumdik-løsninger, jeg lige vil sige med afgifter det ene sted og sænkning det andet sted, en progressiv skat her, og så skal vi lige tage vare for det og det og det. Jamen jeg er ked af, at det er lidt nuanceret, men... Nej, ikke nuanceret. Jeg synes bare, det er en lang vej at gå, og det er en vej, hvor du bekoster folks frihed i mellemtiden. Jeg vil bare sige, at du skal sørge for, at det oplyste valg er til stede, ved at der står, hvad er der i det produkt, jeg køber for eksempel. Jamen, og så må den enkelte selv træffe sit valg. Altså det der med, at reklamer manipulerer, jeg tror, de fleste mennesker er klar over, hvordan reklamer fungerer, og de kan sagtens træffe et valg. Men Mikkel, kommer frihed over forbrugersikkerhed? Frihed og forbrugersikkerhed går jo hånd i hånd, altså vil jeg mene. Det er jo svært at sætte det op over for hinanden på den måde. Forbrugersikkerheden skal jo være der, fordi du skal f.eks. ikke tillade de der giftige stoffer i børnelegetøj. Men friheden til selv at vælge vil jo til enhver tid komme den enkelte forbruger til gode, vil jeg mene. Frihed kommer forbrugeren til gode? Ja, jeg er meget glad for frihed. Jeg tror ikke, der er nogen modsætning på den front. Jeg tror bare, vi er meget uenige om, hvordan man skal indrette det. Yes. Mikkel? Jamen, altså, så vil jeg alligevel mene, ja, vi er uenige om, hvordan det skal indrettes, og det er sådan, at der, du går på bekostning med den enkelte forbrugers frihed. Det vil jeg faktisk mene, fordi når du går ind og indfører afgifter på det ene sted, når du går ind og laver en progressiv beskatning på for eksempel personindkomst, så er det jo netop, du tager noget frihed fra den enkelte. Hvis du går ind og tager mere skat end for en gruppe end for en anden, så har du taget noget af hans frihed. Tak for det. Hvis vi nu... Og nu skal vi se nærmere på børneopdragelse. Mikkel, er det familiens rolle eller statens rolle at opdrage vores børn? Det kan jeg svare meget klart på. Det er familiens. Men er familien i 2100 i stand til at tage vare på det? Ja, selvfølgelig. Jeg tror, at de fleste mennesker, i hvert fald hvis vi tager det danske samfund, som jeg går ud for, at vi diskuterer her, er familien der i høj grad i stand til at opdrage deres børn. Selvfølgelig foregår det i et samspil med skolen osv. Det er derfor forældrebestyrelser i børnehaver og skoler og fritidsklubber er rigtig, rigtig gode. Grundlæggende er det familiens ansvar. Men Mikkel, er der ikke store faldgrupper i samfundet, som ikke er i stand til at tage vare på deres børn? Jo, og der tror jeg så på først og fremmest, at du har et civilt samfund, du har nogle frivillige mennesker, der kan gå ind og tage vare for det. Jeg tror også meget på den daglige kontakt mellem, det er jo ikke nogen hemmelighed, at i og med, at vi har begge forældre på arbejdsmarkedet, vil børn jo også være i dagsinstitutioner. Og det er jo ikke fordi opdragelsen skal sættes på 0, imens de er der. Men helt grundlæggende, så er det først og fremmest familiens ansvar. Karl, du hører, at familien skal tage større ansvar for deres børn? Ja, det synes jeg sådan set gerne, de må. Jeg synes også, det er helt afgørende, at familien gør noget for børneopdragelsen. Men man må selvfølgelig også anerkende, at der er nogle familier, hvor at børneopdragelsen ikke fungerer optimalt. Det kan der være mange forskellige grunde til. Og der tror jeg, det er helt afgørende, at man sikrer et samfund, som tager over til en vis grad og i hvert fald hjælper. Det er både i skolesystemet og børnehaven og forskellige institutioner. Men hvordan skal familien i samspil med skolerne
være med til at sikre den almene dannelse, som vi så højt værdsætter i Danmark? Altså, jeg er jo demokrat helt ind til benet, og jeg mener, at det afgørende, det er at udbrede demokratiet mere, end det er i dag. Derfor så kæmper jeg for et samfund, hvor forældre i langt højere grad går ind og er en del af skolebestyrelser og har indflydelse på hele skolesystemet, og hvor eleverne også er en del af det system, og elevrådet har en større betydning for, hvordan skolerne udvikler sig. På den måde, når man sikrer et mere demokratisk skolesystem, jamen så vil man også kunne sørge for, at familien og skolens opdragelse af børnene spiller bedre sammen. Hvor går grænsen mellem familiens og statens rolle? Jamen grænsen går, hvor går grænsen hen? Altså kan du for eksempel, lad os nu tage et meget ekstremt tilfælde, kan staten tillade sig at fjerne visse menneskers børn? Altså det synes jeg er en meget vigtig diskussion at tage, og der vil finde nogle eksempler, hvor ja, det kan staten godt. Jeg er egentlig glad for, at Karl han siger, at samfundet har en rolle, og staten, og ikke siger staten. Fordi samfundet er jo nemlig de mennesker, du er i samspil med. Det er jo netop det der civilsamfund, som jeg tror på først og fremmest vil klare de udviklinger, eller vil klare de udfordringer, der kommer. Og staten skal jo så holde sig så langt væk som muligt, indtil det går helt galt. Det er nogle meget grelle eksempler. Staten skal holde sig så langt væk som muligt, indtil det går helt galt. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at det er vigtigt, at staten har en indflydelse på vores skolesystem. I høj grad det er jo noget, der er helt afgørende for vores samfund, så selvfølgelig skal vores politikere også have noget med det at gøre. Men civilsamfundet tror jeg utrolig meget på, og det virker det til, at vi er okay enige. Jeg synes, det er helt afgørende, at man sikrer, at folk bliver mere engageret i deres lokalmiljø, i deres civilsamfund, og derigennem kan være med til at opdrage børn. Karl, nu har folk fra blandt andet de partier været ude og foreslå, at forældre skal have et madpakkekursus. Er det ikke at gå for dybt ned i borgernes liv? Det har jeg sgu ikke hørt før. Det lyder sjovt. Jo, det er det måske lidt. Altså, jeg synes, det er fint, at man tilbyder folk et madpakkekursus. Det vil da være ganske fint, hvis der er nogen, der har svært ved at lave en ordentlig madpakke. Men jeg synes sådan set, at det ville være smartere, hvis man indførte mad i vores skolesystem. Fordi der er masser af børn, der har forældre, som måske ikke er så gode til at lave en madpakke, eller som ikke har råd til at lave en god madpakke. Der ville det være godt, hvis man kunne sikre, at børnene faktisk havde god og gratis mad, når de kom i skole. Men er det uddannelsessystemets rolle at sikre børnene et sundt måltid mad? Ja, det ville jeg synes var ganske fint, hvis man gjorde det. Ja. Nej, jeg er helt uenig. Jeg synes, 90% af forældrene i det her land kan godt finde ud af at smøre en sund madpakke til deres børn. Om fredagen får de et stykke kage og en pose Haribo med, eller hvad det nu er. De 10%, der så ikke har forældre, der er i stand til at varetage det, lad os nu antage det 10%, der skal vi selvfølgelig ind og finde en løsning. Der tror jeg først og fremmest på samfundet, civilsamfundet. Jeg synes lidt, du tog en drejning og gik ind og sagde, at undervisningssystemet har et ansvar. Fordi så bliver det statens rolle lige pludselig frem for samfundet og civilsamfundet. Og det synes jeg er skrevet. Jeg vil gerne sige, at i forhold til det med de 10%, så hvis man nu indfører en ordning med skolemad, så er det jo ikke kun dem, der har det sværest, som det kommer til gode. Det kommer faktisk alle til gode, og vi kan se, at der er en rigtig stærk sammenhæng mellem, hvor meget folk lærer, i forhold til, om de har fået en ordentlig kost. Og det kan man jo altså sikre gennem det her. Derfor synes Men er det ikke familiens opgave grundlæggende? At sikre, at børnene får sund kost? Jo, men familien kan jo sådan set også gå ind i skolebestyrelsen og være med til at sikre, at man vedtager, at man har en madordning. Men Karl, det er stadigvæk den enkelte families ansvar, at deres børn får noget sundt og god mad at spise, så de kan lære noget. Undervisningssystemet skal koncentrere sig om at lære børnene noget. Forældrene og familierne skal tage sig af, at de har en opdragelse, og at de får et sundt måltid mad. De der 10%, vi snakker om, skal jo ikke lægge resten af familiernes frihed til bekostning, så at sige. Nej, er det ikke samfundet, der tager konsekvensen, hvis vi ikke sikrer, at vores børn får de grundlæggende kompetencer? Jo, men når jeg nu netop siger, at 90%, og nu slynger jeg jo tallet, men det vil jeg kunne antage, at 90% af forældrene godt kan finde ud af at lave ordentlige madpakker til deres børn, så skal det jo ikke gå ud over dem, at der er 10%, der har nogle udfordringer. De 10% skal vi så gøre alt, hvad vi kan for, at der bliver taget vare for. Det vil sige, først og fremmest gennem civilsamfundet, skolebestyrelsen osv., og i sidste ende, hvis det er helt ekstremt svært at finde en løsning, så kan staten have en rolle at spille. Men statens rolle skal jo ikke udvide sig til at inkludere de 90% af familierne, der er velfungerende. Karl? Jeg synes, du har en mærkelig definition af frihed, når du snakker om, at man tager deres frihed fra dem, fordi man indfører en madordning. Altså, jeg tror, det er de færreste forældre, der ude i virkeligheden vil synes, at de får frataget deres frihed, fordi de slipper for at lave madpakke til deres børn. At de skal stadigvæk lave morgenmad til dem og mad til dem, når de kommer hjem. Det handler bare om at sikre et godt måltid mad i skolen. Men når vi nu ser på de familier, som ikke er i stand til at give deres børn de grundlæggende kompetencer, de er ikke i stand til at tage dem med på ferie og vise dem de græske kulturer, de er ikke i stand til at lære dem omkring, hvordan samfundet fungerer. Hvordan skal staten så gå ind og tage ansvar for dem? Altså, meget af det handler jo også om økonomi. Og der mener jeg grundlæggende, som vi også har snakket om tidligere, at vi skal have et mere progressivt skattesystem, sådan vi sikrer, at folk er på et nogenlunde lige niveau, sådan at der ikke er en underklasse, som har svært ved at tilbyde deres børn noget ordentligt. Men Karl, økonomien er vel ikke nok i sig selv?
Nej, det er ikke nok i sig selv. Der skal selvfølgelig andre ting til, det er klart. Mikkel, hvor kommer den almene dannelse fra i dit konservative samfund? Jamen, den almene dannelse i mit konservative samfund, det er jo også, om det så er de der græske søjler, det synes jeg er en del af en form for dannelse. Men den almene dannelse, det er jo sådan noget som, at forældrene giver deres børn disciplin, at de giver dem, siger, at de skal arbejde hårdt for at nå deres mål, at de skal opføre sig pænt, hvad er okay og hvad er ikke okay. De skal sørge for at deltage med de andre kammerater og sådan noget. Og det tror jeg sådan set ikke handler om økonomi, det handler om noget så gammelt et ord som pli, faktisk, at man kan lære sine børn, at de skal opføre sig pænt, være nogle gode samfundsborgere, være gode mennesker over for deres kammerater. Og det kan du gøre, uanset hvor mange penge du har på punkten. Hårdt arbejde og disciplin, er det ikke værdier for SFU? Det ved jeg ikke. Hårdt arbejde værdsætter vi rigtig højt. Det er også derfor, vi synes, at folk, der for eksempel er jord- og betonarbejdere, skal have noget mere ud af det, de laver i deres hverdag. Men i forhold til opdragelsen, det er jo ikke det, vi snakker om, at de skal have mere ud af, hvad de laver. Det synes jeg også, fordi bundfradraget skal hæves og så videre, skatten skal være lavere. Men det der, du giver videre til dine børn, det synes jeg netop, du kan gøre, uanset hvordan din pengepunkt ser ud. Jamen helt bestemt. Det synes jeg da, og almen dannelse, det er i høj grad familiens ansvar. Vi holder lige debatten her. Jeg vil lige så fort. Mikkel Balgaard, hvad kendetegner det offentlige system i dag? Det offentlige system er først og fremmest et system, der går for langt ind på mange menneskers privatliv. Det er også et system, der desværre ikke er så velfungerende. Og det tror jeg er meget symptomatisk, at hver gang staten eller det offentlige er inde og skal have noget til at rulle rundt, så bliver det nogle meget firkantede hjul. Altså systemet er ikke særlig velsmurt. Men er det system, vi har nu, ikke et middel til at opnå de mål, som vi opstiller som samfund? Nej, det synes jeg ikke udelukkende, det er. Altså, hvilke formål stiller vi op i det her samfund? Vi stiller op, at vi skal opdrage vores børn godt. Det er familien, der skal tage vare for det. At der skal være nogle offentlige tilbud til nogle mennesker, f.eks. undervisning og sygehus. Det synes jeg er rigtig fint. Men det offentlige system har også mange andre steder, hvor det er inde og gør sig gældende. Hvilke fejl ser du i systemet som det er nu? En af de største fejl, jeg ser i det offentlige system, hvis det stadigvæk er det, vi snakker om, det er den store mængde bureaukrati, der er. Og den er i høj grad skabt, fordi man i mange kommuner gerne har ville markedsgøre det, sende det i udbud. Det har betydet, at man har fået en hel masse bureaukrati. Det synes jeg, man skal gøre op med. Men derudover, så synes jeg sådan set grundlæggende, at det offentlige er rigtig godt. Jeg synes også godt, at det offentlige kunne spille en større rolle i vores samfund. Jeg synes, det er vigtigt i forhold til vores uddannelsessystem og en hel masse andre ting. Jeg vil faktisk lige sige, de kommuner, der har sendt ting i udbud, i hvert fald ifølge de statistikker, jeg har set, er det gået rigtig godt. Der har du sparet penge, og servicen for den enkelte borger er blevet bedre. Så det er ikke det der med, at det sendes i udbud, der gør, at det offentlige system kører forkert. Jeg tror egentlig grundlæggende, det handler om, at politikerne på Christiansborg ikke har nok tillid til, at det er de mennesker, der konservative kommune Frederiksberg, i den konservative kommune Frederiksberg, fandt vi ud af, at det var billigere at køre offentlige organisationssystemer. Er det ikke det, man skal måle på? Hvad er det billigst og hvad er det bedst? Jo, hvad der er billigst og bedst. Altså, jeg ved så ikke, om det er den bedste service, folk har fået. Jeg har jo ikke noget imod, at det offentlige går ind og varetager, hvis det er billigst. Det jeg bare siger, at det er nødvendigt i ny og næ at konkurrenceudsætte, fordi det kan være, der findes et billigere og bedre produkt. Forskellen er, at hvis du har markedsudsat noget, eller sat noget i konkurrenceudbud, så har du også muligheden for at sige nej til leverandør, hvis leverandøren ikke kan gøre det godt nok. Hvis det er udelukkende af det offentlige, så har du ikke muligheden for at sige nej. Så kan du tage, hvad der er. En kort kommentar på det, og så får vi dagens sidste spørgsmål. Jamen, jeg kan jo se, at når man sender ting i udbud og lader private tage over, så er der en hel masse hensyn, der bliver droppet. Det kan for eksempel være hensyn til løn og arbejdsvilkår. Det er derfor, det blandt andet er afgørende, det offentlige, der varetager velfærdsopgaver. Hvor kan du se det hen? Dagens sidste spørgsmål bliver, Mikkel Balgaard, blander staten sig mere eller mindre i borgernes liv i 2030? Det kommer an på, hvem der sidder på regeringsmagten de kommende år. Hvis det er de borgerlige, der kommer til at gøre det, så vil staten blande sig mindre. Karl, blander staten sig mere eller mindre i borgernes liv? Forhåbentlig så blander den sig mindre i borgernes liv og mere i markedet. Og det bliver det sidste ord for dagens debat. Tak fordi I var med til dagen. Denne debat er produceret i forbindelse med vores store partilederrunde i Storvik den 1. juni, hvor samtlige ungdomspartiformænd skal være med til at debattere fremtidens samfund. Husk, at I som altid kan se eller gense vores programmer på optv.dk. Tak for nu, og på gensyn.